Så vi er her i Valby med Karen Lumholt, og det er en debat, hvad hedder det, med de andre partier. Og kan du sige noget om SR-regeringen, som du gerne vil have, det skal være? Ja, altså når det kommer til stykket, så kan jeg jo se, og det kan jeg også høre i dag, at vi som radikale er jo meget enige med Socialdemokraterne og så set også med SF i mange ting. Vi er også enige med Ny Alliance i mange ting. Drømmescenariet for mig, det vil jo være en SR-regering, gerne med støtte fra Kristendemokraterne, hvis de også kommer ind, og så Ny Alliance i SF. Og grund til, det er så vigtigt, det er fordi, at selvom Fogh jo gør, hvad han kan for at fortælle sig, at han har gjort noget ved miljøet, og han har gjort noget ved den offentlige sektor, så passer det jo ikke, når det kommer til stykket. For eksempel, når han snakker om sin velfærdsreform med 50 milliarder, så kan man jo se, at det er jo de penge, som i forvejen skal pumpes ud i systemet, hvis man skal følge med, altså de 1,8%, eller hvor meget det nu er. Det er ikke nye penge. Det er ikke nye penge. Det er penge, som i forvejen, altså som det offentlige i forvejen skal opgraderes med, når det gælder investeringer i bygninger osv. Så lån det fjer. Er det kreativ bogføring? Man kan måske ikke kalde det kreativ bogføring, men det handler meget om, hvordan man bruger tallene. Ikke? Det kan man også se i forhold til den her aktuelle snak om vindmøller. Altså, de vindmøller, som den borgerlige regering bryster sig af, det er jo vindmøller, som er blevet stillet op af Auken i sin tid. Ikke? Af Auken, han, altså, ikke ham personligt, men altså i SR-regeringens tid. Så vi skal. Hvis vi vil tage miljøet alvorligt, og det bliver vi fine hakke med nødt til, hvis vi vil tage velfærden i den offentlige sektor alvorligt og få pengene tilbage til de varme hænder, og ikke at de ikke alle sammen skal gå til administration og kontrol, så er det en SR-regering, vi skal have. Og jeg er meget nervøs for, at det ikke er sivet ind hos alle, at vi peger altså. Vi radikale peger altså på en SR-regering. Vi peger altså på Helle Thorning-Schmidt. Totalt. Og fordi det er der, vi bedst kan få vores politik igennem. Det er jo ikke, fordi vi vil gerne samarbejde med de borgerlige, hvis de går ind på vores politik. Det gør de ikke. Det gør de ikke. Det er helt sikkert, de ikke gør. Jo, altså, vi kan jo sagtens blive enige med Ny Alliance. Vi kan også blive enige med de konservative på mange områder. Og herude i Valby, hvor jeg sidder i lokalpolitik, der kan vi blive enige om rigtig mange ting. Kunne I blive enige med Ny Alliance om de der 40%? Hvordan kunne I blive enige om den? Vi vil gerne have 40% maksimum skat, ikke? Jamen, vi vil jo ikke som radikale, vi vil jo ikke have generelle skattelettelser som sådan, slet ikke. Ikke når der er så massive velfærdsproblemer, som der er. Men vi vil jo gerne have skat ned på arbejder, og så afgifterne op på miljø. Ja. Og vi vil også gerne beskatte de store boliggevinster. Men er det ikke lidt, kan vi ikke blive enige med Ny Alliance om det? Vi kan ikke blive enige med Ny Alliance om en generel skattelettelse. Men jeg tror nu også, at Ny Alliance kommer til fornuft efterhånden, som de får noget erfaring. Altså, så finder de ud af, at man kan ikke bare proppe så mange penge ned i borgernes lommer. Man må løse problemet med at tiltrække kvalificeret arbejdskraft på nogle andre måder ved at kombinere nogle specielle ordninger, som tiltrækker udenlandske højtuddannede arbejdskraft. Man skal ikke gøre det med en generel skat. Så man kan stemme på dig i hele København? Det kan man. Ja. Og ikke kun i Valby. Ikke kun i Valby. Nej. Jeg er kandidat i hele Københavns storkreds. Okay, og hvordan er det gået med din valgkamp lige nu? Det er sindssygt hårdt. Ja, det er sindssygt hårdt. Heldigvis så har vi nogle rigtig gode journalister herude i lokalmiljøet. Der er to lokalaviser, som kæmper om politikernes indlæg, så på den måde er det jo rigtig sjovt. Men jeg synes, det er helt vildt hårdt, fordi man skal både være menneskeligt på toppen, ikke? Og man skal også være på duerne på nettet, ikke? Og med alt det der IT, man skal lave, og man skal have fat i pressen, man skal mange forskellige ting på én gang. Så det er hårdt, men det er sjovt. Alle kan overbevises om at stemme radikalt. Altså, det er ikke sådan, at meningsmålet er sådan noget fastlagt. Nej, jeg tror stadigvæk, at der er meget, der kan rykke sig, ikke? I sidste øjeblik. Jeg tror måske, en eller anden form for loyalitet, den gør sig alligevel gældende, når man står inde i stemmeboksen, ikke? Okay. Så selvom man har sagt, at man vil stemme et eller andet fancy. Selvom TV2's megafon siger et eller andet, så betyder det ikke så meget. Men der er meget, der alligevel kan rykke sig, når man står inde i stemmeboksen, for så stemmer man med hjerten. Okay, men tak for det. Ja. Det er en nice bus. Nice, hvad hedder det, plakat, du kører rundt med. Karen Lumholt, fordi hun lytter til dem, der har skoene på, og forstår, hvad de siger, får en til at tænke.